Det har vi så ikke, nej. Så. Men du får en trælstam, hvis du clutcher den. Gør jeg? Ja. Okay. Så var det første kill. Du får en trælstam af os alle sammen. Den penge til en halv million. Jeg er nok din mander. Uish, matten. Nu kører den ved hele aftenen altid. Oh. Close us. Før os ikke. Jeg er så sød. Oh, CT, CT! Nej, han flikker mig, han flikker mig!